I denne video vil jeg vise, hvordan man let kan oprette nye enheder og redigere de nuværende. Vi går i det orange tandhjul, alle indstillinger, kategorier og enheder, og ind under menufanen enheder. Her har vi fra standardopsætningen to enheder, stykker og timer, og for at redigere trykker vi blot på blyanten, for at kopiere trykker vi på ikonet kopier, og for at slette enheden trykker vi på slet. For at oprette en ny enhed trykker vi på den blå knap ny enhed, og her indtaster vi blot den enhed, vi kunne tænke os. Vi kan også trykke gennem og ny og gå i gang med at oprette den næste enhed. Således. Og vi kan trykke gennem. Nu har vi altså oprettet nye enheder, kilo, kolli, kilometer og pakke. I kan oprette lige så mange enheder, I har brug for. Så let er det altså at oprette en ny enhed i Economic.